Thank you.
bliver nødt til at sige noget. Jeg ved ikke, hvor mange kender til den her musikinstrument. Ja, der er nogen, der kender, der er nogen, der ikke kender. Den hedder på dansk, den hedder hakkepap. Det er rigtigt. Da jeg kom til Danmark for 20 år siden, jeg var nødt til at blive medlem af Dansk Musikerforbund. Og jeg har sendt ud papirerne. Så har de skrevet, at mit navn er George Mihalache. Og det skulle stå hakkepap. Men der bliver til noget andet, der bliver til vaskepap. Ja. Så første år i Danmark, som officiel musiker, jeg har spillet vaskepap. Den her, den hedder på engelsk cymbalom. Eller på rumænsk, den hedder sambal. Jeg kommer fra Rumænien. Og de musikere, som jeg har med, det er nogen, som jeg har holdt øjne i mange år, mens jeg var i Danmark. Jeg har boet her i 20 år. Og så træffer jeg første gang Simon, som jeg synes rigtig meget om. Det er Simon Eriksson på harmonika. Ja. Og det er hans tvillingbror. Vi har altid været sammen. Morten Lind. Og for cirka, ja, det må være cirka et år siden, har jeg træffet de to musikere. De er ikke danskere, de er svensker. Og Joachim, som jeg kalder ham Johnny, fordi jeg kunne ikke huske hans navn i starten, så siger jeg Johnny til ham. Han er svensker. Og han er en af de rigtig gode tubaspillere i Danmark. Og jeg er meget glad for at spille med ham. Jonathan. Jeg giver ham forskellige navn. Og så har vi en ægte svensker, som sikkert som en ægte svensker. Han er tyrker faktisk. Men han er født i Sverige. Ruhi Erdogan på trompet. Den musik, som vi spiller, det er musik fra Balkanområdet. Jeg kommer fra Rumænien. Og de her fire drenge, de har været meget på Balkan og spille. Med de musikere dernede, så har de lært en hel masse. Meget mere, end hvis de har gået på skole. Hvad har vi næste nummer? Ja, nu skal jeg blære mig lidt på min musikinstrument. Thank you.
Det er det, må I kunne gøre bedre. Hvis I lige op og får en lejr, så giv dem en ordentlig hånd. Hey! Det er ikke fordi, I ikke må høre mere god musik her, men vi siger rigtig mange tak. Og en rigtig hyggelig opmød. Vi har lige om lidt et orkester mere, der skal på.